Hej så alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til en smagstester video på min kanal. I dag skal vi smage 3 ting. Vi har dumlekiks, vi har nogle chokoladekugler med kirsebær, og vi har nogle med blåbær. Jeg tænker, vi starter med de der dumlekiks der. Og de ser sådan her ud. De dufter i hvert fald meget dumme. Og de ser sådan her ud. Så lad os smage på dem. God sådan karamel, der er inde i midten. Den der karamel flydende creme, det smager faktisk godt. Altså, man kan godt smage sådan, altså, dumlen, men det er sådan ikke meget, synes jeg. Men man kan godt sådan fornemme det lidt i eftersmag. Så det var dumlekiks. Og nu skal vi til chokoladekugler med kirsebær. Nå ja, og det med mørk chokolade, den her i hvert fald. Ja, altså, når man får det der mørke chokolade sådan væk, så kommer der mere kirsebær smag ind. Men altså, den må godt have været lidt syrlig i det, synes jeg, men
men, men altså det smager fint i øren. Og nu skal vi til med blåbær. Og det med mælkechokolade. Altså den her. Altså der er helt klart mere sådan blåbær smag til at starte med, fordi at altså chokoladesmagen den bliver ikke sådan, altså den overtager ikke ret meget, så den er faktisk nok bedst, altså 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 i forhold til de her kirsebær, fordi at med kirsebærne, jamen der tog det mørke chokolade meget over, men men altså det smager godt. Nå. Men det var faktisk alt, hvad jeg havde til. Tusind tak, fordi at I har set med. Husk at like og skriv en kommentar og del den og like og subscribe.